Barokken. Barokken varede fra 1650 til 1720 og beskriver menneskets levevilkår gennem 1600-tallets Danmark. Herunder forekommer enevælden, en styreform i Danmark, hvor landet kun er styret af en konge med uindskrænket regeringsmagt. Enevælden er præget af hierarki i samfundsstruktur, hvor kongen bestemmer, hvilken placering borgerne har i samfundet. Forklaringen bag hans magt ligger i, at kongen har fået magten givet i gave af Gud. Perioden har blandt andet fokus på at skelne mellem det jordiske flygtige liv og det himmelske evige liv. Barokken har holdningen, at det naturligt først bliver smukt, når det bliver ordnet og iscenesat, altså det kunstige og perfekte billede bliver idealiseret og associeret som livet efter døden, og det naturlige og fejlprægede svarer til livet som mennesker på jorden. Den klare skelnen mellem de to koncepter bliver vist i malerier kaldet vanitas, som er latin og betyder forfængelighed eller forgængelighed. Forfængelighed beskriver de jordiske glæder, såsom materielle goder og rigdom og skønhed, da glæden kun er kortvarig og vil gå tabt, når vi dør. Symbolerne er typisk genstande, som har en skrøbelighed og let forsvinder, som f.eks. frugter, bobler, glas og blomster. Dog kan vanitas-motiver også forekomme i litteraturen, hvor forfatteren kan beskrive noget og bruge materiale til at skildre den tomhed, livet er præget af. Gennem barokken blev der brugt meget tid på at iscenesætte barokken. Man udfylder den rolle, man er givet afhængig af, hvilken placering man har i hierarkiet. Den er til for at demonstrere magt og til at fastholde stramme strukturer. Barokken sætter desuden meget fokus på de regler, som er fastsat i metrikken. Der skal være styr på versefødderne, da barokken foragter de mindre kontrollerede tider, som f.eks. middelalderen, hvor sprogmidlerne var meget mere frie. Digterne forsøger at overføre den klassiske retorik, stilfigur og billedsprog til dansk, da barokken også omfatter stilistik. Dog kan disse stilistiske virkemidler virke både kunstige og voldsomme på os. Digtet er skrevet på en meget kritisk måde over for livet på jorden, for at få en til at ønske sig væk, og for at få en til at se efter en vej ud. Den anden del af digtet giver den her udvej, når den så snakker. snakker om en udvej. Det er for at få en til at se, hvor fantastisk Gud og himlen er. Det er en farvel til jordens pinsler og hej til himlens guddommelighed. Digtets mål er at indoktrinere og omvende folk til kristendommen. Den lærer os, at livet på jorden er syndigt og midlertidigt, og at vi alle sammen er syndere. Samtidig med, at den fortæller, at Gud vil tilgive os, selvom vi er urene og bor på den her jord. Den ydre komposition af Thomas Kinkos digt Ked af verden, Kier af himlen er bygget op af 15 strofer med 7 vers i hver, med par rim, som også er enderim. De første 2 vers rimer, de 2 midterste vers rimer, de sidste 3 vers rimer, mens de sidste 2 vers slutter på det samme ord. Den indre komposition. Digtet opdeles i 2 dele, som repræsenterer livet på jorden og livet i himlen. Digtet beskriver livet på jorden som ligegyldigt og midlertidigt, hvilket kan ses gennem gentagelsen af ordet forfængelighed i hver eneste strofes sidste 2 vers. Man kan også se i strofe 7, vers 3, du smukke bedrager og heldige skalk, at teksten er meget negativ om livet på jorden, da den lige har snakket om venskab og tro, og derefter beskriver de venskaber som bedrageri og vennerne som skurke. Ordvalget brugt til at beskrive menneskerne med skalk er gammeldansk for skurk. Det fortæller noget om menneskesynet i den tid, teksten er skrevet i. Det viser, hvordan man mente, at alle var syndige per automatik. Det viser også de tanker, man havde om, at livet på jorden er kort og ondt, og at der kun gennem Gud kan findes frelse. I stroferne om himlen er forfængelighed erstattet af i Abrahams skød, hvilket er en metafor for, at man er i sikkerhed, da man associerer det at være i nogens skød med en baby, som bliver passet på. Vi kan se, at stroferne er om himlen gennem vers som men yndigst jeg skal fremskinde blandt englenes hellige tal,
misundeligt øje mig ikke skal se. Her kan vi se, at det er himlen, der engle er nævnt, og at gennem det 3. vers fortæller os, at der ikke er nogen misundelse som i en perfekt himmel, hvor alle har det perfekt og lige. Teksten bruger også positive tillægsord som yndigst til at beskrive tingene, hvilket får det til at virke rart, godt og dejligt, hvor den tidligere i teksten ville bruge ord som kunstig til at beskrive ting.